Hvis du vil noget med andre mennesker, så vil noget rigtigt med dem, så skal du tale deres sprog. Min ambition er at få formidlet budskaber fra et sprog til et andet sprog. Det, der er godt ved, at man har muligheden for at oversætte, det er jo, at man kan nå et andet menneske. Det kunne være, at der for eksempel er en eller anden en bannertekst, der skal oversættes, som siger en masse, og som får en masse associationer sat i gang på et sprog. Det skal vi have videre til et målsprog, og så fremkalde de samme følelser i en anden kultur. Jeg synes, det er fantastisk, at man kan. Det giver mig en daglig glæde, fordi de her forskellige sprog, de gør en forskel. Min faglige kerne er jo skabt på Aarhus Universitet. Altså, det har givet mig en retning, og jeg har fået mulighed for at gå den vej, fordi jeg har dygtiggjort mig på Aarhus Universitet.